Jeg vil lige starte med at fjerne det her 2 sekunder. Og jeg vil fortælle lidt om en metode, vi har lært i matematik A-timen. Fordi læreren, som jeg ikke kan huske hvad hedder, sagde, at vi kommer til at se en ligning stå på den her form rigtig ofte i matematik A-timen. Så jeg starter lige med at skrive den form, den form, den kommer til at stå på, og det er 0 er lig med a x plus b y. Hold op, det bliver værre og værre. B y plus c en konstant. Og her vil jeg lige sige, at a, b og c er konstanter, og x og y er variabler. Men b er ikke den samme konstant, som vi nu har i den traditionelle lineære sammenhæng, selvom det er en lineær sammenhæng. Det er bare et bestemt konstant talværdi, det bliver ganget på y, og mens at den traditionelle b-værdi vil nok være den her. Og a er stadig vores hældningskoefficient. Dog, hvis vi har en ligning, der ser sådan her ud, og det er det, vi skal bruge den til, fordi det eksempel læreren gav os, hedder y er lige med så en brøk. Der tager jeg lige en tredjedel x plus, og så en halv x. Så ved vi jo i vores almindelige regneregler for at løse ligninger, at hvis vi ganger med noget begge sider af lighedstegnet, eller for at gøre noget, skal vi gøre noget på det samme på begge sider af lighedstegnet. Og i det her tilfælde vil vi jo gerne have ophævet de her brøker. Og for at ophæve en division, eller det der står i nævneren en division, der vil vi jo gerne gange med det tal på begge sider af lighedstegnet, for at ophæve det der står under brøkstregen. Men det kan vi ikke, fordi det står sådan her. Det vi så vil gøre, det er først og fremmest finde fællesnævneren for de her brøker. Og fællesnævneren, det er jo 6, fordi 3 gange er den mindste fællesnævner, skal vi finde, men i det her tilfælde, der er det jo 6, eller 6, men fordi vi ganger 2 med 3, det er 6. Og hvis der står 6 her i stedet for, det kan vi jo gøre ved, at vi forlænger den her brøk med 2. Og forlænge en brøk, det gør man ved at gange med 2, både på tælleren og i nævneren, og så kommer det til at stå 1/6 del x. Og vi vil jo forlænge brøken her med 3, fordi vi skal gange med 3 gange her 3, fordi så står der nemlig 3/6, og her kommer det til at stå 2/6, hvis jeg sagde det forkert. Og nu der står 6 her, står der nemlig 1. Der står 2/6 her, det er vi enige om her. X. Og her står der 3/6 x. Og nu kan vi jo så, fordi brøkerne er ens, så kan vi jo gange med 6 på begge sider af lighedstegnet, og i hvert led, vel og mærket. Og så kommer det til at stå 6y er lig med 2. Den går jo ud, når vi ganger med 6 på begge sider af lighedstegnet. Så kommer det til at stå 2x plus 3x. Og hvis vi omrokerer det her, over på den anden side, så kommer det til at stå på den her form, eller på den her form herom. Fordi vi kan addere de her. Den kan vi addere, fordi de er jo ens, der kommer til at stå 5x. Hvis vi fjerner den over på den anden side, så kommer der til at stå minus, eller hvis vi fjerner de her over på den anden side, kommer der til at stå minus 5x og 6y, og så kommer der til at stå en konstant herover, fordi det er jo hvilket som helst tal. Det kan også være 0, det vil sige det er alle
den måde at skrive den her form på, og så på den anden side af niveautegnet kommer til at stå 0. Så står det egentlig i den her form. Så det tror jeg var rigeligt til, at jeg i hvert fald selv kan huske det.